subscribe. Godmorgen. Klokken er 7:30, og det er tirsdag den 28. juli. Og vi skal til i gang i dag. Hej. Hej. Ryan har lige løbet 8 kilometer, eller et eller andet fuldstændig crazy, mens jeg har ligget og sovet. Der fik man endelig fred. Jeg blev klar til at gå. Jeg blev selvfølgelig lidt forsinket. Kan lige vise, hvad jeg har på? En lille nederdel og ballerinaer. Jeg tror slet ikke, jeg har sagt, hvad jeg skal, men jeg skal ind på kontoret og mødes med min mor, fordi vi har et virkelig spændende projekt, som jeg tænker, I skal se. Vi har nemlig, eller hun har i sit agentur Mørk Fashion fået et nyt showroom, som jeg skal stå for at renovere, og snart vi starter helt fra scratch. Altså sådan, der er ingenting i lokalet, men vi har første byggemøde, og altså det kommer til at blive så godt og så spændende. Ej, I har stillet mange ting herhen. Wow. Før så var der en vinbutik, så der var en væg imellem her, så jeg har slet ikke set det, når det er helt sådan klar til det, vi skal begynde at lave. Oh my god, det er jo det bedste lokale i verden. Prøv lige at se. Det klæder lokalet med den her seng. Og så heroppe skal vi lave køkken. Derhen i hjørnet. Der er godt nok ikke så meget lys herinde. Men til gengæld er det så hyggeligt her med de her store vinduer. Ej, det bliver godt. Okay, det er ikke så slemt. Nå, altså, det skal jo laves. Ja, så her skal der jo bare laves et sødt lille badeværelse. Det kan du bare lave, som du gerne vil. Så og her det der. bliver cute at have væggen, og så bare et lille sødt og et lille spejl. Problemet er bare, at hvis faldstammen ligesom er der, så tænker jeg, at der er en cisternekasse ting, der skal bygges op på den her væg. Okay, så hvis man bygger den op her, så kommer det her jo til at gå endnu mere ud. Kan du følge mig? Så ved jeg ikke, om det er så sødt, at der er en åbning der. Hvad skulle der så være der? Ej, en statue? Det tror jeg er godt. Ja, det må du selv finde ud af. Det er fordi min største drøm er, at vi får sådan et rigtig smukt løve. Hvad hedder det ikke? Løvebadekar-agtigt, der står frit. Løvefodet badekar, som står frit, hvor vi ligesom kan hænge vores produkter og badeting, håndklæder henover, når vi udstiller det i showroom. Men du det passer ikke så godt ind. Nej, det går ikke. Det bliver cramped. Kan vi vise, hvad jeg har kommet til at bestille? Det er virkelig et problem, fordi vi har i ro herinde, så jeg kommer til at lave en kæmpe personal order hver gang. Altså det her har jeg altså ikke bestilt, venner. Bestilt alt muligt, Kasper. Du må lave en unboxing. Og jeg har på en eller anden måde fået bestilt sådan en her. Ej, nu er jeg jo med her. Det er jeg virkelig glad for at være. Oh my god. Venner, det her, det kan ikke være mig. Jeg vil ikke have bestilt den i størrelse 34. Jo, jeg har da ikke bestilt den her. Jo, også. Størrelse 34. 100%. Hvornår? Det har jeg ikke. Åh gud, det kan jo ikke være rigtigt, at jeg har bestilt den her nederdel. Nå, jeg er lige kommet hjem igen fra kontoret, fordi jeg skal virkelig have noget mad først og fremmest. Og så tænker jeg lige at arbejde videre på byggeprojektet. Jeg har skrevet til alle mulige mennesker, om de kan komme og give os nogle tilbud. Så jeg skal faktisk allerede mødes med nogen i morgen derude. Så spændende. Jeg har lige spist færdig, men inde på kontoret, så var der jo en masse ting, der var kommet til mig, som jeg havde bestilt for Iro. Det er synes virkelig farligt, fordi at når vi bestiller noget, så kommer det først et halvt år efter, fordi det først skal produceres osv. osv. Så det er altid lidt hit og miss, det man får. Der var i hvert fald 2 bukser derinde, jeg prøvede, som jeg lod være, fordi at de var virkelig dårlige til mig. Men der er kommet nogle af mine yndlingstrøjer, som jeg får sygt mange spørgsmål på Insta om, hvor jeg er taget fra. Så jeg tænkte, vi lige kunne prøve dem, før jeg skulle hen og vokses, fordi jeg er selv virkelig spændt. Jeg har pakket den første op, som så i starten, da jeg fik den, så var jeg sådan, hvorfor har jeg bestilt en trøje med sådan en flagermusryg? Jeg tror, det er sådan en slå-om trøje, så jeg tænkte, at jeg lige kunne prøve det. Så er det simpelthen meget spændende, om jeg kan finde ud af at få den her til at fungere. Okay, lige nu ser den skrækkelig ud, men okay, det er sådan, den fungerer. Ærligt, ikke? Nu aner jeg ikke lige, hvordan den ser ud bagpå. Okay, den skal lige styles, men den tror jeg rigtig godt, jeg kan lide. Jeg føler virkelig, det er sådan
i Ro 2014 vibe. Very cute. Okay, next one. Okay, den her har jeg allerede i hvid, men jeg har bestilt den i størrelsen større. Det er min yndlingstrøje. Jeg havde helt glemt, jeg havde bestilt den her. Jeg er så glad. Den er seriøst perfekt. Jeg plejer altid lige, det er faktisk ret sjovt, at der er nogle butikker, der har spurgt mig om. Men jeg sætter bare lige altid min trøje op i BH'en på den her side. Og sidste trøje er her. Jeg tror, Loki var det den samme i sort, men jeg er ikke sikker. Ej, no way. Okay, er vi enige om, at det her er den perfekte sweater? Nej. Hvis I kunne mærke den her trøje, den er seriøst blød som smør. Okay, jeg ved godt, det er bare en sort sweater, ikke? Men er vi enige om, den oprigtigt er perfekt? Også bare sådan her, fordi jeg føler, at i dag, der var det lidt for koldt at have t-shirt på, men jeg skal have den her på nu. Okay, måske lidt crazy take, og jeg står ikke inden for sundheden af det, men jeg drikker seriøst altid en Treo, før at jeg skal vokses, fordi så føler jeg seriøst ikke, det går ondt. Jeg startede en gang, fordi jeg havde tømmermænd, før jeg skulle vokses. Så tog jeg en Treo, og så var jeg sådan, ej, jeg kan ikke mærke noget. Til gengæld er der ikke nogen klammer smag. En Treo. Jeg er lige blevet vokset, så nu tænker jeg, at jeg lige vil gå ned og købe lidt ind til i aften. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal spise, så måske jeg bare bliver lidt inspireret. Nå, jeg ved synes ikke lige, hvad der gav mig, men jeg har fuldstændig glemt, at jeg stod op at træne. Så jeg har lige hentet en pakke sådan for. Jeg har lige været op at træne med lige Føtex. Handler lidt ind. Jeg tror bare, jeg vil lave en beefball. Det har vi ikke fået lang tid, og det er så nemt, og det går hurtigt. Så jeg skal bare have sweet potatoes og noget hytteost. Til din lille karriere. Køb den lille gang. Creator combo. The full package. Det er seriøst løgn. Nej, jeg har verdens sødeste kæreste. Forvent meget bedre kvalitet og bedre mic-lyd. Skat, hvor er du fucking sød. Of course, my love. Godmorgen, klokken er 7:30, og jeg er på vej til kontoret for at mødes med nogen i det nye showroom omkring, de måske skulle hjælpe med renovering, så det er virkelig spændende. Det er første gang, jeg har møde med nogen sådan professionelle omkring showroom, så jeg glæder mig også virkelig meget til lige at få sådan der et lidt bedre overblik og måske lidt hjælp og sådan. Jeg havde helt glemt, jeg renoverede den her lejlighed sidste år. Og jeg havde helt glemt, at det altså var virkelig tidligt om morgenen, at man skulle mødes. Klokken 8 er fint nok, men hvor var der mange gange, hvor man skulle mødes klokken 6 eller klokken 7 eller et eller andet. Så jeg vil hoppe afsted på min cykel. Jeg er lige kommet hen i Mærk, hvor at der er blevet gjort fuldt klar til Fashion Week næste uge. Så jeg venter egentlig bare på ham, jeg skal mødes med hen i det andet showroom. Og så tænker jeg også, at de kan fortælle jer derhenne, hvor at der skal være hvad, for det føler jeg ikke, at jeg fik gjort i går. Her, hvor man kommer ind, så er der noget meget grimt her, der skal fikses. Så vi er lidt i tvivl om, hvad der skal ske med gulvet, fordi at, som I kan se, har det ikke særlig godt. Så vi skal nok have reddet det hele op og have lagt nyt, også fordi at det hælder sindssygt meget, fordi det er sådan et gammelt lokale. Herinde er plankegulvet sådan set fint nok. Man vil sagtens skulle få det slebet og få det gjort nogenlunde igen. Men måske giver det bare bedre mening at få lagt nyt over det hele, når der også er den her forhøjning. Det kan man nok ikke se på kamera, men altså, det hælder ekstremt meget opad her, og så går det ned igen. Så skal murene selvfølgelig bygges fuldstændig op igen og gøres flotte, og vi skal have lavet noget flot stuk, og måske bevare noget af det gamle, fordi der er jo allerede noget, som der er ret fint nogle steder. Og så skal vinduerne selvfølgelig fikses og få lavet nogle flotte indfatninger, også på den her dør, som er meget hjemmelavet lige nu. Så alt skal bare gøres virkelig lækkert, sådan finish-wise. Så skal vi nok have lavet en indbygget reol på den her væg. Og drømmen er jo at få lavet det i sådan en gammel italiensk stil, men vi må lige se, hvad der kan lade sig gøre. Heroppe skal vi have lavet køkken, og der skal vi have lavet et virkelig fint køkken herhenne. Jeg synes helt klart, det skal være sådan lidt farmhouse-stil,
Måske med nogle fliser på væggene nu, hvor vi har den her skønne bue, som man helt sikkert kan bruge. Til gengæld ved vi ikke helt med gulvet heroppe, fordi det har det jo heller ikke særlig godt. Men måske man godt kunne få slæbet det op på en sjov måde, eller måske lagt noget linoleum heroppe. Er jeg ikke helt lukket for i sådan nogle fine tern. Det skal selvfølgelig lige harmonere med køkkenet, men det er lige to be continued. Der er jo virkelig meget, der skal laves. Men altså, jeg tror virkelig, at det kan blive overdrevet godt. Og så er der jo den her skønne vindue, eller det her skønne vindue hen over døren her, som jeg lidt håber, vi også skal få lavet på den her dør, som er sådan ud til Østerbrogade. For det føler jeg bare kunne give et eller andet ret skønt ekstra. Hvis der er nogen, der har nogle idéer, eller kender nogen, eller ved noget, eller whatever, som der har nogle sjove ting eller input, så skriv endelig. Vi er stadig helt i starten, så der er så mange ting, som kan laves om. Det er blevet aften, og jeg har søgt bare ind med at sidde foran computeren hele dagen og svare på mail, selvom det har været 25 grader og fuld sol udenfor. Virkelig kniv. Men jeg har været i bad og hoppet i noget tøj, fordi jeg skal mødes med Ryan inde i parken, fordi vi skal se FCK. Vi var inde og se FCK i sidste weekend faktisk, men jeg følger overhovedet ikke med i dansk fodbold. Jeg føler efter, at Frankrig klarede sig så dårligt i VM, så er det tid til en lille fodbold-revival, så nu vil jeg begynde at interessere mig for FCK. Han har været i Vejle i dag på skydning, og hans tog er forsinket. Så vi kommer lidt for sent, men han siger, at der er burger inde på stadion. Og det må jeg bare sige, hvis jeg kan få en gasolinburger, imens jeg ser en fodboldkamp, så er jeg 10 ud af 10 glad. Så nu vil jeg så afsted. Ret varmt i dag, og sidst jeg var der, så var der alle mulige trapper, man skulle gå op af, så jeg spidte virkelig meget. Så nu har jeg altså ikke taget særlig meget tøj på. Nej. Er der mål? Ja, der er straffe. Så nu vil vi prøve at ligge hen og se, om vi kan få en burgerskab, fordi nu har jeg fået det i hovedet, så nu vil jeg virkelig gerne have det. Men FC vandt, let's go. Der var også logo. Okay, kan vi lige høre om din dag hurtigt, fordi jeg synes, den er ret voldsom. Jeg skal til Vejle i dag. Jeg er oppe 4:15. Eller sorry, 4:45. Får lige hurtigt havregryn. Og selvfølgelig tager jeg lige en shake med fra bilen på vejen. Tager toget 5:27 fra Hovedbanegården. Så skyder jeg til 15:30. Så hjem, og så var toget også en halv time forsinket. Så kommer jeg for sent til FCK-kampen, og nu skal jeg hjem og have noget. Vi skal have bage nu, fordi alt andet var lukket. Godnat for i dag. Godnat. Godmorgen. Det er torsdag den 30. juli, og jeg skal ned og mødes med min veninde Rigitte på en café, der ligger lige nede ved søerne lige ved os. Vi har seriøst ikke set hinanden hele sommeren, så jeg glæder mig virkelig meget til at se hende. Jeg tænker, at vi bare skal have noget morgenmad og hygge, og så skal jeg nemlig hjem og lave noget kedeligt arbejde på computeren, og så skal jeg ud af døren igen. Ligget lidt nede i min gård og solet, imens jeg fik svaret på nogle mails, fordi jeg tænkte, man godt lige kunne udnytte, at der var UV på 6, imens man fik lavet lidt arbejde. Men jeg er hoppet op igen, fordi jeg skal ind til byen og købe et SD-kort til det kamera, som Ryan har været så sød at give mig, sådan så jeg kan begynde at bruge det. Og så skal jeg ind på kontoret og lige ordne nogle ting, og så skal jeg mødes med Tibi, fordi vi skal nemlig forbi et showroom. Altså det er så varmt, og der er seriøst bare ingen vind i vores gård. Men jeg føler lige, at jeg skal have en lille snack. Min snack obsession for tiden er seriøst æble med peanut butter. Jeg har seriøst været obsessed med alle former for nøddesmør i snart for helt lang tid. Jeg føler også, det er meget sundt. Altså det er vel virkelig sådan sunde fedtstoffer, så et æble kan vel ikke være så usundt. Det er faktisk så hyggeligt. Min allerbedste veninde, hun bor i naboopgangen, så vi er sammen hver dag og deler gård sammen. Så det er virkelig hyggeligt. Men de har lige været på Sicilien, så de er lige kommet ud hjem. Det er også derfor, at I ikke har set dem på vloggen endnu. Og hun har købt de her 2 ting med hjem til mig. Er det ikke fucking cute? En olivenolie og en, sådan en pesto. En pistachepesto er det sgu.
Det er fandme lækkert, så jeg føler snart, at jeg skal have lavet noget pasta med pistachepesto. Det er lige noget for mig. Jeg forstår det bare ikke, fordi jeg føler, at jeg har så meget tøj, og sådan, jeg elsker alt mit tøj, hver for sig. Men jeg føler bare sådan, der er intet, der passer sammen, og i dag er det sygt varmt, så jeg vil gerne have shorts på. Men jeg synes, altså, jeg kan slet ikke finde ud af at style shorts længere. Det er ikke fordi, jeg har noget imod mine ben, men jeg føler bare, at mine ben ser dårlige ud i alle shorts, jeg så på. Og så den her sommer, så har jeg virkelig været sådan der, okay, jeg vil gerne gå all in på nederdel-agtigt, ikke? Så jeg har så mange cute nederdel i alle mulige forskellige mønstre, men når jeg får dem på, så er jeg bare sådan der, never in this life. Eller i hvert fald, når jeg så tager en trøje på til, så er jeg bare sådan, ej, det er som om, det ser helt galt ud. Jeg ender seriøst med at have de samme capris på hver dag, som jeg har haft i snart 3 år, og lynlåsen er gået så meget i stykker, så det er sådan, når jeg har dem på, så kan jeg vitterligt seriøst ikke gå på toilettet, fordi at det er virkelig sådan her hit og miss, hver gang jeg tager lynlåsen ned. Nogle gange kan den bare ikke lyne op igen. Er der andre, der kender det, og hvad gør man så? Sådan, jeg føler, at jeg har alt det tøj, jeg skal bruge. Jeg har virkelig ikke brug for mere, men jeg kan ikke finde ud af at sætte det sammen. Det blev ikke til verdens mest spændende outfit. Min yndlingsshorts fra Gabi Gamel og en t-shirt fra Gymwear, og så nogle ballerinaer. Men det er virkelig varmt. Jeg ville ønske, at jeg kunne have en tanktop på, men jeg har seriøst akne over hele ryggen og skuldrene pt. Og jeg er ikke in the confident mood til at have det ude i dag. Det er fredag den 31. juli. Jeg har lige haft et lille live meltdown i går, så jeg kom lidt sent i seng. Jeg tror klokken er 8:30, og jeg tænkte at tage op og træne med det samme. For ligesom at komme i gang med dagen. Jeg er allerede på min anden kaffe, fordi jeg synes bare lige, skulle i gang i dag. Jeg tror, jeg skal gå på Starmasteren i så lang tid som muligt, og bare lige svede, og så skal jeg have et rigtig langt bad bagefter. Jeg skal nemlig lidt forskellige ting i dag, som der faktisk er virkelig hyggelige, fordi vi skal på musik i Gentofte og høre Gilly. Vi er 6, der skal afsted sammen, så jeg tror, det bliver ret grineren. Jeg har ikke været der før, så jeg er virkelig spændt, men altså en Gilly-koncert. Det her er seriøst mit yndlingstræning, så pt. Hen over sommeren. De her shorts fra XSR, og den her top er faktisk også fra XSR, så jeg ved ikke, hvorfor jeg lige troede, det var så forskellige ting. Men jeg føler bare, det sidder så pænt. Det var ikke til dig, det var til mine venner. Vi kører lige en test her på det nye kamera. Og jeg er i gang med at gøre mig klar til musik i Gentofte. Mit hår har ikke så godt af, at jeg laver en blowout. Men man må godt gøre det en gang imellem. Men jeg begynder at lave den lidt mere loose og med lidt krøl i det, sådan så jeg ikke skal sådan der rive mit hår glat, som jeg plejer at gøre on a daily basis. Men Ryan er kommet tidligt hjem fra arbejde, og vi skal mødes med Rosa og Thomas nede i gården. I kommer til at finde ud af hen ad vejen, at vi er rigtig meget sammen med Rosa og Thomas. Det er Thomas, og det er Rosa. Hvad er det, jeg siger sådan her klokken 20:03. Jeg tager lige et bad, så sådan her. Og har tænkt at tage et bad 20 minutter før vi skal mødes med de andre. Skal det som om Klo nogensinde er klar til at tage. Så har hun bare, hvad snakker du om? Og så kommer jeg ud af badet sådan her 10 år 3, så siger han, hvad har jeg ret eller hvad? Ja, okay. Hvad hedder det? Hvad er det, I siger, det er for en drink? Det er fordi, de har lige været på Sicilien. Hvor er vi fik spagliato hver dag, og Rosa, hun var faktisk alkoholiker. Jeg fik Aperol hver dag, og det synes jeg jo faktisk er en lidt kikset drink. Og så var der engang en, der bestilte en spagliato, og så kunne jeg bare mærke, at det var bare en meget mere unik drink. Reunited! Gentofte. Det kunne lige hedde noget sådan spansk, føler jeg.
Hvad skulle det så hedde? Casa Musica di Gentofte. Okay, mega godt. Nå, men Tash og Skubber er kommet. Vi er hoppet i en Uber. Men rosa sko er lige gået i stykker. Så Thomas må op og hente nye sko til hende. Let's go. Let's go. Next up. Lo! Musik i Gentofte. Vi er kommet. Nej, vi venter på, at du kom. Nå. Hvor er det? Bestil 8 vodka Red Bull. Det er jo så fedt. Oh my god. Vi har seriøst stået i kø i 45 minutter. Hej Miki! Halløjsa. Miki er kommet ind i vloggen. Skal lige touch. Jeg føler, at du bliver for fuld til at blogge. Vi er kollegaer. Hvad så? I dag så er vi på en festival, der hedder Musik i Gentofte. Husk at like og subscribe. Der er gået virkelig mange timer siden, at vi sidst har set jer. Men vi har drukket gin hash. God dag, Louisvok. I dag der skal vi faktisk ind og høre Kiko. Du har glædet dig. Jeg glæder mig helt sygt meget. Bro, før vi går til Kiko, kan vi lige få et shout-out til din egen kanal? Jeg har en YouTube-kanal. Den er lige startet for 2 uger siden. Den hedder Niels Lundberg. Og den er så god! Alle mand, like og subscribe. Vi har også fået flået en mand ind til jer i aften med Kiko Airlines. Er I klar til at tage imod Jimmy?